Velkommen til Coffee Lover. I dag foretager en anmeldelse af den populære Nescafé Dolce Gusto DeLonghi maskine. En kaffemaskine til de populære kaffepuder, hvor man har mulighed for hurtigt og nemt at kan lave en kop kaffe efter smag og behag. Selve maskinen her er utrolig nem at betjene, og den har en lækker funktionalitet i form af en skuf, hvor man hurtigt kan justere højden efter kaffekoppens størrelse. Det er faktisk en af de få maskiner på markedet, hvor man har mulighed for både at lave varme drikke og kolde drikke som ice coffee for eksempel. Maskinen er utrolig nem at betjene, frigør en skuf til kaffekapslerne, og der er en god beholder til en stor mængde vand, så der er til en del kopper kaffe, inden den skal påfyldes igen. Ulempen er dog, at beholderen til vand er et lukket system, så den ikke er så nem at rengøre ved kalkaflejninger. Den er nem at samle, så det kræver ikke de store læsefærdigheder i at gå hele brugsvejledningen igennem, inden man kan komme i gang med maskinen, da der ikke er de store tekniske finurligheder ved maskinen. Man fylder blot beholderen med vand, placerer sin kaffekop, frigør skuffen, trækker den ud og så ellers bare placerer en kaffepude efter smag og behag. Skub skuffen i igen med kaffepuden, lås kapslen og så ellers tænde for vandet. Og her skal man selv slukke for vandet igen, når der er løbet den mængde vand igennem, som man ønsker til sin kaffe. Og ellers er det færdigt, og man kan drikke en god kop kaffe nu her. Velbekomme. Desværre er kaffepuderne, som med mange andre systemer, ikke nogen kaffepuder, der kan genanvendes, så de skal smides væk med det samme. Grundet den nemme betjening af systemet, vil jeg gerne give den 4 stjerner, men kaffepudernes pris gør, at den kun får 3.